Nu skal vi til at gang med Black Moon og deres Fun in the Summer. Men inden vi gør det til musik, så synes jeg lige, at vi skal øve noget af det lidt langsomt. Vi starter med at gå til siden og have armen med ud til siden. Når vi samler benene til, så tager vi også armen ned. Det gør vi til den anden side. Ud og samle igen. Ud, samle og ud. Samle og ud. Samle og ud. Samle og ud. Samle og ud og samle. Når vi har gjort det to gange, så drejer vi rundt. Man må gerne bruge armen til at dreje rundt. Så man drejer rundt så hurtigt man kan. Ups. Så lander man lige her. Og så tager man armene og laver en sol. Så det gør vi lige igen. Vi drejer rundt. Drejer rundt. Og land. Og en stor sol med armene. Så sætter vi de to ting sammen. Vi går to gange til siden. Drejer rundt og laver en sol. 1, 2, 3. Og til siden. Samle. Til siden. Så drejer vi rundt. Drejer rundt. Her. Og sol. Der. Igen. Til siden. Samle. Til siden. Samle. Drejer rundt. Stå. Og solen. Her. Sådan. En ting mere, vi lige skal øve på, inden vi går i gang med Fun in the Summer. Det er, hvor vi går fremad. Så gør man sådan her. Man krydser foden foran. Og så går man ud til siden. Og så skal man bruge den her fod, som man lige har sat i herude. Den skal man gå videre med. Ind og ud. Og igen. Kryds over og ud. Kryds over og ud. Kryds over og ud. Kryds over og ud. Rigtig fint. Når I har gjort det, og I har krydset og gået ud, så skal vi lige have nogle arme på. Først er det højre arm, der går op og ned. Og venstre, ned. Højre, ned. Og venstre, ned. Hvis ikke man kan knippe, så behøver man ikke at knippe. Så tager man bare op og ned. Og ned. Så prøver vi at sætte det sammen. Så vi krydser over med højre ben og tager højre arm op og går ud med venstre ben, mens højre arm går ned. Og skifter. Venstre arm, venstre ben og ned. Og skifter. Bam. Dam. Bam. Dam. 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 Den sidste ting, vi lige skal øve, inden vi er klar til at tage Fun in the Summer med musik, det er sådan en her, hvor man tager en ben, et ben frem, og så skifter man, skifter, man skynder sig at skifte, så man ligesom hopper på et tidspunkt og siger, up, der har ingen ben i luften, så er det ind, skift, og skift, og skift, og skift, og man må godt bounce lidt med overkroppen her, så man ikke står helt stille med overkroppen, men man går frem, og frem, og frem, og frem, og frem, og frem. Og hvis man har tjek på det, så kan vi også tage armene med. Og armene, de kører sådan her. De tørrer lige skuldrene sådan her. Sådan mega sejt. Sådan, puh, jeg har lige noget på skuldrene. Bam, sådan der. Så tørrer vi lige. Og hvis vi sætter de to ting sammen, armene her på skuldrene, sammen med fødderne, så gør man sådan her. Der og der. Og der og der. Og der og der. Og der. Der, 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 og lidt hurtigere. Bam, bam, da, da, bam, bam. Sådan der. Langt ned til siden, og så drejer vi rundt. Og armene op, og igen til siden. Til siden og drejer rundt. Og op. Så skal vi frem. Ene fod. Og så er de hurtige med skuldrene. Og til siden igen. Og så drejer vi rundt og armene med. Bam. Og rundt og armene. Solen og til siden. Langt til siden og rundt. Op frem. Frem og den anden arm. Og højre. Og langt til siden.